9 mil with the 100 clip. Run that up, Rico. Her har vi et interview med Dan i dag, og jeg skal stille nogle spørgsmål angående corona. Så det første spørgsmål. Hvordan har corona været med online-undervisning? Jamen, det har været, en svær situation. Du lærer ikke så meget, som du gør, hvis du er over i skolen. Og, så det har været en, det har været en hård periode. Hvordan har corona så været med venner? Jamen, det har været... jeg har set de samme personer... jeg har bare set de samme personer hver dag. Altså, med venner har det bare været... jeg har bare set de samme personer hver gang, jeg har været ude med dem. Så jeg har ikke rigtig været blandt nye mennesker i den her coronasituation. Så det har været... med venner har det ikke været så anderledes. Jeg har bare stadig været lidt ude med dem, men jeg har set de samme personer hver gang. Hvordan har corona påvirket med familie? Med familie har det, altså ligesom Barty, så har jeg bare været hjemme. Jeg har ikke lavet så meget angående med familie. Vi har ikke kunnet tage ud eller noget, fordi den her coronasituation, så vi har bare været, derhjemme. Er det nemmere med online undervisning eller fysisk undervisning? Det er helt klart nemmere med fysisk undervisning, fordi det er jo klart, du kan få hjælp af lærerne derhen. Der er ikke noget, du skal tænke på. Corona-pandemien. Har du lært noget nyt om det? Så kan du godt lide online-undervisning? Er det også svært med online-undervisning, eller er det lige til at klare? Med online-undervisning har det været, fint nok, men du ved, det er lige til at klare, fordi du vil altid, det ender altid med, at du skal have hjælp af læreren, og så ved du ikke, hvordan du skal kontakte læreren, eller få et svar hurtigst muligt, så... Altså, det har ikke været det bedste, så jeg vil sige, at nej, jeg har ikke kunne lide det her online-undervisning. Okay. Har du lært noget nyt om dig selv under coronakrisen? Altså, jeg har ikke lært så meget, fordi... Du ved, jeg har ikke været ude, jeg har bare været derhjemme inde på mit værelse. Der er ikke så meget at lære. Man er bare derhjemme, man sidder bare derhjemme med familie, nogle gange med sine venner, så... Vi kan nok bare være alene. Tak for, at vi kunne have et interview med dig, Daniel. Det var så lidt.